Hej. Forleden dag så tog jeg bussen fra Ystad til København. Og I kender sikkert det der med, kommer der nogen og sætter sig ved siden af en i bussen? Og hvem sidder bagved en i bussen? Hende, der satte sig ved siden af mig, hun sad bare sådan. Hele turen. Godt nok. Men sidde bagved mig, der sad en mor med hendes lille barn. Lad os kalde ham Adolf. Og den her unge her, den sad bare trampet bag i sædet hele tiden. Det var helt sindssygt, og moren, hun sad der. Adolf! Og så kvindemennesket sidder, at det her barn er måske 3 år eller sådan noget. Og så du håndbold forleden dag. Væk med bolden. Væk med bolden. Så helt bussen kunne høre det. Og hver 7. sekund, så skulle hun over kysse det her lille barn her. Oh my god. Og for det ikke bliver værre. Så sidder hun. Altså man kan jo ikke lade være med at lytte. Altså. Så sidder hun og siger. Der har lige været en op i børnehaven, som skulle finde ud af, om I var egnet til at komme i skole. Hvad sagde de? Hvad sagde de, Adolf? Var du egnet, eller hvad? Ej, det var du vel. Og det her lille barn her, som snakkede sådan lidt barnesprog, som de nu gør, når de er 3 år. Det tror jeg da. Nok jeg var. Det var godt, Adolf. Det var rigtig godt. Og igen. Og jeg tror, den her mor, hun kede sig. Fordi lige pludselig. Vil du gerne dele gulerødder ud, når du har festdag? Vi kan tage alle drengene med hjem. For du vil blive lidt af piger. Du er en dreng, ikke? Alt imens bliver den her lille unge bare ved med at trykke sine små abefødder ind i mit sæde, i min ryg. Man skulle sgu tro, at ungen havde trænet. Jeg har fået blå mærker hele vejen ned ad min rygsøjle. Jeg siger det til dig. Det er sindssygt. Ah, okay, måske overdriver jeg en smule. I hvert fald med de blå mærker, men jeg fik den der. Altså, det var jo ligesom at sidde i det flyvende tæppe eller et eller andet. Altså, ikke fordi jeg tør det, men jeg har kigget på i Tivoli i hvert fald. Og på hele den her tur her, moren, hun gør ikke en skid. Altså, man skal sidde og høre på højt råbende lyde på hele turen. Og nej, det var ikke fra ungen. Det var morens decibel. Den var simpelthen helt heroppe. Den var meget, meget højere end Adolfs. Jeg så ikke nogen mand. Og det er måske forståeligt nok. Han ligger der sikkert derhjemme med sprængte trommehinder, eller er smuttet ned og købe nogle cigaretter og afsted. Men ja, det forstår man måske også. Altså, man ser jo mange tilfælde på det her med det første barn, at kvinderne trykker ud. Så skal der nusses, og der skal pusses, og de skal hele tiden aktiveres. Og ja, ikke nok med det. Altså, er man et par, altså mor, far og lille barn der, så bliver hele helt. Altså, alt bliver jo vendt op og ned. Altså, man kan lige pludselig ikke have venner mere. Jo, men det skal være de rigtige venner. Det skal være venner, som har børn. Eller endnu bedre, som venter deres første barn. Og de sidste nævnte, det er jo det værste for manden. Fordi det gør jo lille mutter skruk og måske være en endnu. Og 2 af den slags, der sad bag ved mig i bussen. Oh my god. Nå, men ja. For fanden. Der synes jeg godt nok, at jeg føler mig lidt velsignet. Jeg har en voksen datter i dag, og hun bor
155 km væk fra mig. Og jeg er jo både med mor og far for hende, kan man godt sige, eftersom hun er opvokset her hos mig. I hvert fald i dagligdagen. Og det har da haft sine udfordringer. Specielt når min mors side og min fars side, de skulle diskutere med hinanden. Ej, den var måske lidt bla bla bla. Men ja, hvis jeg ikke gider at høre på hende, enten om det er telefonen eller FaceTime, så kan man jo bare lægge på og sige, jeg er lige ved at løbe tør for strøm. Ikke fordi jeg gør det, men man kunne gøre det. Nå, men for at vende tilbage til den her bustur her, det var jo faktisk det, jeg skulle fortælle jer om. Så sidder mor nu og læser historien for sit barn, og ungen er pisse ligeglad. Og moren, hun læser bare videre. Og gud hjælp mig, om hun så ikke begynder at sidde og synge. Jeg kigger på klokken. Kun én time endnu. Sådan bliver det faktisk ved hele turen. Og lige pludselig, så lugter der helt sindssygt. Jeg tror faktisk, ungen har skidt i bukserne bagved mig. Eller så er det hende, der sidder ved siden af, som måske lige har trykket en lille en ud i søvnen. Ja, jeg ved det ikke. Men moren, hun holdt ikke sin kæft på hele turen, og da jeg steg ud af bussen, der kunne jeg fornemme en svag lyd af rådhusklokken, der ringte. Og jeg måtte lige gøre sådan, og så kom min hørelse så tilbage. Det var sgu næsten med tårer i øjnene, da jeg steg ud af bussen. Det var ret dejligt, det vil jeg sige. Nogle gange. Eller ikke nogle gange, men jeg priser mig faktisk lykkelig over, at jeg er til fyre og ikke skal igennem sådan en omgang. Det skal så ikke siges, det er i alle tilfælde, at kvinderne de er på den her måde. Det er overhovedet ikke. Men i de fleste. Nå, det var lidt om min bustur fra Ystad og til København. Kan I have det rigtig dejligt? Kys!